Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en funny face med en hund. Ja, der røg den. Der er dum. Ja. Skadaloo. Hun kommer alligevel med den. Sådan. Nu kommer hun op. Hun kommer op. Ja, så har vi bolden igen. Og vi skyder. Dum. Okay, hun smadrer bussen. Fint nok, det koster bare lidt money, guys. Eller hvad man kan. Kommer hun op? Kommer hun op? Det tror jeg ikke. Rip hunden! Der kom hun! Der kommer hun! Nej! Ja, man kan sgu ikke lide. Ja, fuck bolden. Hej. Hvis I godt kunne lide videoen, så bare lige like, så kommer der nogle flere. Ja, hej.